Patriots' signature square loop, demonstrating its outstanding capability to rapidly point its nose and safely recover from extreme attitudes. Thank you.
Thank you.
I'm going to go to the next one.
siger mange tak til Mads, som kommer til Red Devils fantastiske tider. Han har op til infotelt, som han kan genbringe med sin far. Han har et lufthavn og Norwegian, som afholder med konkurrence. Og den rigtige vinder er Mads Pedersen. Mads Pedersen til løbe med de to minutter til Barcelona. Thank you.
Let's go.